Kæft, hvad? Nogle vilde... Du kan også spille Alien, halløj. Fuck, jeg har lige fundet en match. Kan Det jeg... er det ikke Jackson. Det er en super! Ja, lad os spille Alien Ja. Isolation. Lad os prøve på at blive Ja. færdige. Jeg tror, vi er ret langt inden for værlig. Det tror jeg ikke. Roasted Toast brugt 18 timer. Ja, men hvem er en bedre gamer? Mig eller Rosa Toast? Jeg tror ikke Roasted Toast han brugt 40 minutter på tutorialen. Hvor der er ikke en tutorial. Det der problemet Nej, men ligger så jo. starten, inden du overhovedet møder Alien. Jeg er dybt uenig. Nå. Jeg synes, jeg gør det pisse godt. Ja. Yeah. Jeg var da ikke 4. Prøv at barberede du dine boller, når du var 4 år gammel? Nej, du gjorde. Så bliver det ikke, det bliver ikke mere mandeagt. Fuck, du var tidligt op. Nej, du var tidligt ud. Hvad hedder det? Du havde tidlige ja. Boller. Ja. Nej, men parfumen. Når du drak den, eller hvad? Jeg synes altså, det er sådan lidt en forvirrende samtale, du har fået låst ud i, Manny. Ja, snakker vi om fucking barberende boller, eller snakker vi omkring det, at parfume? Det var værligt. Okay. Nej, sprøj det op i røven. What? Hvorfor fanden du? Var det fordi, du var bange for, at du lugtede ud af røven, eller hvad? Så sprøj det parfume det op. Det er meget normalt. Er det almindeligt? Nå, det er sgu ikke... Hvad? Det er sgu da ikke en ja, sprøjte parfume op i røven. Jo, det er pis normalt. Det gør jeg altid. Men skal vi gøre med webcam, dog? Fuck, det er... Skal jeg slukke lyset eller noget? Prøv man. Det bestemmer du. Det kan godt være, det smager lidt uhyggeligt. Det skal jeg lige fjerne dåserne og chipsposerne og det hele der. For helvede. Ej, men det er sgu også lidt forvirrende fakta, Bente. Det vil jeg gerne give dig ret i. Altså mig og Freddy, vi forstod det heller ikke. Det gjorde Snapper i hvert fald slet ikke. Vi sad bare svinede ham til hele spillet. Flashbang! Der flasher mig selv! Gå ind! Jeg tror ikke rigtig hjælp. Okay, det var ikke sådan, man gør. Dude, det her spil, det er fucking godt. Fakta, Ben. Det er bare så du ved det. Så det er sådan, du skal ikke tænke så meget over det. Det er bare et spil med en spiller, tror jeg. Sådan en MeToo-sag. Ja, det er rigtigt nok faktisk. Man er en kvindelig karakter. Så jeg forstår egentlig ikke, hvorfor jeg egentlig ikke bare skipper det. Det kan vi lige følge med. Så skip. Ej, men det er for fakta, Bente skyld. Ja, for fakta. Vi håber stadig, du er her en fakta, Bente. I ved, hvordan du godt kan lide at følge med i spillet, fakta, Bente. Så det vi fortsætter med at kigge. Og den kommer lige forbi. Kommer den igen, vel? Hvad? Hvad skal den herind for? Jeg tror, den kan høre biberen. Tror du? Nej. Oh, fuck! Hvad sker der? Hvad sker? Holy shit! Hvad? Det er halen rot der. Jeg tror, det er derfor. Dude. Fuck, det har spillet det godt. Og skal vi give mig alt det her lort igen. Altså, man har alle de her ting, right? Jeg ved bare simpelthen ikke, hvordan jeg skal bruge dem. Hvilket er lidt irriterende. Altså, folk skal bruge en pipebomb til. Jeg tror altså, den er lidt ligeglad med. Jo, pipebomb, den skal du sgu da kaste for at lave lyde. Men det har jeg jo sgu da noisemakeren til, men den var jo fuldstændig ligeglad med noisemakeren. Nej, men jeg tror noisemakeren går den væk fra. Tror du det? Prøv at kaste noisemakeren ned. Nå. Og nu er den skrevet. Sådan skipper vi. Må vi lige se den for fakta, Bentes skyld. Se den ikke til for fakta, Bente? Det synes jeg godt lige, du kunne. Du kan nemlig bruge din stunbaton på Alien, hvis den kommer for tæt på. Okay. Så den kigger på tingene. Den kigger også på flashbangen. Vi lærer sådan lidt spillet at kende lige så stille her. Nu skal jeg tænke, vi burde have vidst noget før. Jeg skal lige finde koden under sted. Hvor fanden skal jeg finde koden henne? Jeg sender det lige... Update and code 2505. Ja, den er ikke koden, der snapper. Sådan der. Nej, hvor fakta, Ben, der har sendt et link i chatten. Nej, jeg kastede det som en retard! Hvad er det der? Hvorfor er der sådan noget? Bliver den skudt på? What? What? Blik den strøm? Blik den skudt? Der var en hel masse folk, jeg kunne se.
Var det det? Ja, på dutteren. Læg der, læg der, læg der! Ej, det er han så tæt på nu. Nej! Jeg får flashback fra elevatoren. Dit facecam! Det sidder bare helt fuldstændig overvug. Jeg koncentrerer mig lidt lige nu. Er der ikke et skab, du kan hoppe ind i? Jeg tror gerne, de vil have, du pauser, og så ser kokosnødmanden. Okay, Space vil gerne have, at jeg skal se kokosnødmanden, så vi ser lige den hurtigt. Det er alle de andre jo. Hvad skal han? Ej, den er altså virkelig god. Pas på hænderne, mand. Men det der regnvejr. Kæft, mand. Jamen, jeg tog lige bjælpen. Ej, er det skidt med hånden? Det er nok ikke så godt. Ved du hvad, skal vi ikke gennem med forsøg? Nå, den er bare ødelagt resten af hans liv. Ellers så smadrer du sådan en hånd fuldstændig. Ja. Ej, den er ikke helt god. Det synes du ikke? Hvad er fandme den bedste reaktion, hvis du hørte, er den okay med hånden? Nej. Jeg var lige brækket den på alle mulige måder. Illegal sex, eller stod der? Hvad fanden er du? Hvad fanden er den alien været i gang med? Nå, så illegal seek? Okay. Fuck. What? Nej! Jeg er inde i skabet. Nej! Okay, skal jeg undgå at få hjelm på? Ole Henriksen! Åh, jeg langt siden, jeg har set ham. Ja, fordi det er ret så sjovt. Men så bliver jeg lidt forvirret med speed eller bremse. Nej. Oh god. Det var det. Så jeg speeder i stedet for. I love it. Og det eneste, jeg kan gøre, er at køre ind i muren ved siden af. Shit. Og det sker med et stort brag. Det var sjovt. Det var sjovt. Jeg synes, at du kunne da ikke have en scooter, mand. Jeg skal sælge den. Har du ikke en gyp? Jo, jeg har en gyp, men den er super. Hvad fanden er det for noget? Hvad fuck? Fuck, den, er, den kan slet ikke bruges imod alien. Alien er fuldstændig glad, men imod menneskerne selvfølgelig. Men alien, den hører ham, hvis han bruger den mod dem. Det er også korrekt selvfølgelig. Prøv men, er den i der? Fuck? Det kan godt være, du skal bruge den der strømting nu. Hold da kæft, mand. Du er voldelig. Hvor? Der er et hul der. Nej, fakta, Bente, du har sgu fat i noget der. Nej. Jeg vil få halen i grammer der. Hvad gør den dog ved? Nej. Pas på, den ikke kigger under. Det er sgu det, den i gang. Har den spørget mig, har den ikke spørget mig? Så er der lige snack til natmad. Hvor er den? Der! Nej, det vender sig. Nej, det er løgn! Den kommer fra højre. Højre. Ej, den er så superhagelig. Og må du også gå sin vej? Nej, jeg skal kun da kigge ind, inden den kigger. Ej, gå din vej, ja! Nej, videre. Frem. For helvede, den sætter din ben. Min ben? Nej, gå nu ind. Lad være med at kigge på den. Den drejer sig lige om lidt, jo.
Du, vi oplevede lige det værste, vi spillede nogensinde med dig. Det var lidt creepy, den der. Det var nok den første gang, hvor den bare virkelig var ubehagelig. Synes jeg. Der har de altså fat i noget med den der alien AI, eller hvad var det? Ja, det synes jeg var lidt ubehageligt, det der faktisk. Oj! Ej, nu er den fandme også ubehagelig i lang tid. Nu har den været ubehagelig gennem en længere periode, synes jeg. Jamen ja, det er jo det, den har. Og gik op, den gik op, den gik op. Ja. Ja. Save. Ja. Ja. Luksus. Nej, jeg sagde nej, Nej, den er så også tæt på, nu er den ikke. Hvor er den? Ej, det var... Man kunne høre, den knurrer jo. Den væge stemmer. Han tror, du skal løbe. Ej, bag dig, bag dig. Nå, det er den der. Nå, okay. Ja, okay. Hvad skal jeg? Jeg ved det ikke. Er du sikker på det? Nej, det er der. Nej, nej, nu lukker den robotterne ud jo. Nej, de er, hvis de er røde øjne, så er de ikke venlige. Hvorfor er der en, der spiller violin? Ja, hvad fanden skal jeg det for? Den har røde øjne. Hvad, kommer der ikke at se noget fra den anden side af? Ripley, are you okay? Ripley. Nej, prøv at gå hen til ham. Er vi ikke færdige herinde endnu? Hvad laver du? Prøv at se ham! Så er du den! Jeg vil lave den! Jeg prøver at sprinte ind i glasset! Var det det, han gjorde? Ja! Kæft, du hurtigt. Nu snakker den... Godt, det der. NO! Okay, jeg fucking boller dig. Kan du fatte det? Ej, det var måske ikke så fedt alligevel. Det er sgu da spil. Det er mennesker. Nej, dude! Fuck, man! Holy shit! Nej! Holy shit, jeg er 2 sekunder, Manny. Jeg var lige ved at dø. Det var virkelig god, Manny. Nej. Det vil jeg sige. Det var fandme legendarisk. Okay, alien dræber en. Oh, nej. Dude, hvordan fuck for et chok er det der? Okay. Hvad sker der? Flare. Når du lige får gamestammer, så bliver du sgu nødt til at reagere på Crack Sparrow. Åh, oh, mine øjne, dude. De brænder. Oh, det er da altså også voldsomt. Oh. Hvor skal jeg hen? Og fjern det kast for helvede, mine øjne. Er du sindssyg? Kold barnetsovs. Kold. Barnetsovs. Barnetsovs. Han tror, det er mælk. Han er ikke så stærk. Kold mælk. Okay, og en kold mælk. Det ligner bare, der skal i bukserne. Jeg håber virkelig bare, der er ham, der har de største klunker. Ej, hvad sker der? Og læs titlen. Godt lort. Jeg troede slet ikke, det var det, det handlede om. Hvad troede du, det handlede om lorten? Jamen, jeg tror sgu ikke.
Så var det med de hans underbukser var våde. Jeg vil gerne hjem. Jeg vil fandme gerne hjem. Skal du medicin? Han skulle spise. Nej, hvad fanden var det han skulle? Fuck, jeg fik et chok. Hvad skete der? Ja, fordi jeg gik ind i det der. Det må jeg ikke gå ind i. Sent at spise, medmindre det er bare næssovs. Jeg tror, det der, hvad hedder det, hyggenvideoer, når det ikke hyggen, hvad fuck er den hedder? Man kunne tv-videoer, der gør mig lidt sulten, faktisk. Der var jeg lige spist noget bernæs fra foden af, så var jeg sådan lidt, okay. Det kunne da egentlig godt være, at man lige skulle spise noget bernæs. Ikke det her med? Nej, det er sådan. Ej, hvor er det dog synd. Der brænder han bare. Vi skal ikke gå den vej, kan vi nok godt finde ud af. Jeg tror, det vil være ret cringe at se på Xtenis Gamers videoer. Han er sådan et... Han er grim, siger Niklo. Hvad sagde den snakker om? Jeg skulle ikke tage på, at det var noget dårlig censur, Manny. What the fuck? Kom, var ikke en alien der? Der var noget, jeg ikke lige så. Hvad skete der? Det lød som om, det var en stein, der skyder på, gik op. Døde den? Det var det lignede en død alien. Ja, de her de er gode mennesker, eller? Det er fandme mærkeligt. Hvad fuck sker der, nogle NPC'er, mand? Er det meningen, du skulle være deroppe på at skyde dem? Er spillet bugget igen? Jeg tror, du skal gå ud og ind af det for at få den, Okay, lad os få det gå ud ind, fordi vi har oplevet før, at spillet der bugget, hvor vi sad, hvor vi simpelthen sad fast. Så må du lige reagere imellem. Nej, jeg gemte efter. Jeg gemte jo faktisk efter, hvad hedder det, jeg gik forbi de der AI's der. Nu kan vi lige se, om de... Jeg tror måske, at alien skulle have dræbt den. Jamen, den faldt ned. Er den død nu? Altså, billedet bugget? Jeg ved det ikke, den faldt bare ned. Nej, det kan være den. Når du kommer ind i et nyt sted, at den respawner, hvis det er. Men jeg ved det ikke, om det er meningen, at den skulle falde. Nu har jeg altså ikke. Det virker som et ret godt spil. I know someone's in here. Rigtig her gør det. Det er ikke kun. Hvad fuck? Ja, den der. Koster 20 euro på Steam. What the fuck? Det er nasty. Fy for helvede. Ej, det kan så noget. Nå, det kan noget, synes du. Nå. Ej, hvor klam, bro. Skal vi blive med her og kigge, eller hvad? Ja. Tag nogle billeder på dig. Er det onde nu? Ja. Hold først på med at skyde ham. Så må de alle sammen bare. Er det nu et skydespil, det her? Okay, mand. Okay. Fair nok. Det her spil, det er virkelig godt. Så pludselig kalder den her en transcend. Jeg tror faktisk, det er japansk, det der for at være helt ærlig. Jamen, så i hvert fald i den japanske... Nej, hvad fuck? Hvad laver det? Hvorfor går den hen til mig? Jeg er lidt retarderet, det de er gang i. Løb! Jeg skal lige reload.
Der er der en, der står der. Bro, er jeg ved at dø, eller har jeg meget liv? Har jeg ét liv, eller har jeg fuldt liv? Nej, jeg har ét liv. Jeg ved at dø. Ja, det var her, hvor vi støtte på. Loot. Det er en hel masse mennesker, der er her. Har loot lige foran dig? Fik noget? Det er der sgu fandme også. Altså, er det meningen bare at skyde dem lige nu? Det er lidt som om, at spillet er blevet mere til et skydespil lige pludselig. Skal jeg bare skyde dem lige nu? Prøv. Har du en pipe bomb? Det har jeg lige om den. Hvad? Det var så også Emilia, der stod der, simpelthen. Det skulle være svært, hvad den er for. Jeg har ikke engang set The Force Awakens. Jeg så Clone Wars, de der tegneserien, hvor de sagde noget. Fuck, de kommer til. What the fuck, jeg fik et chok. Det var ikke det, jeg ventede. Det var ikke det, jeg ventede, der skulle ske. Jeg tror, jeg skulle den vej. Fuck, jeg fik et chok. I har ikke brændt. Hold da fedt. Er det en alien-ting, det her, eller hvad er det for noget? Ligner en stor alien-ting. Det gør det faktisk, Lan. Det kan jeg da godt lide. Nu ser jeg alt som pik. De der sten ligner også tissemænd, synes jeg lige pludselig. De der klipper. Den her del af spillet er meget, meget, meget uinteressant, tror jeg nok. Eller er det interessant? Nej, det er ikke så interessant. Det er ret kedeligt. Jeg tror, vi ikke fulgte med historien. Jeg tror også, det var en meget, meget vigtig ting, vi havde gjort det egentlig. Ja, det går. Men jeg tror, man spiller som min mor, der forsvandt for 15 år. Men jeg er en mand. Jeg tror, man spiller som hendes mandlige mor, der var spændt for 15 år siden. Tror, han så spiller som kvinde, gør du ikke? Jo, men ikke lige nu. Jo. Nej. Jo, hun snakkede som en pige stemme, dengang jeg begyndte. Men tror ikke, det er en af de andre, der er en pige? Hende her, for eksempel? Nå. No. Fordi da jeg skulle hoppe, så var jeg sådan helt... Hvad er det? Ja, den må man hellere røre ved. Det er en pissegod idé. Ja. Hvad er det det? I want to know more. Everything. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, the codes can get in on auto. If you want more, then you need to get the money. Det var altså bare pissefedt. Holy shit. Så viste man en animationsfilm lige hurtigt. Den sekvens af spillet tog sådan et kvarter eller sådan noget. Og vi gik bare. Whatever's happening, I want it. Det er jo deres spil. Hold da kæft, hvor en fed. It's an animal. Animals are afraid. I hope you're right. Okay, spændende. Jeg lige prøver at dræbe folk. Du skal ikke bare brænde dem. Jeg fik en achievement. Du har sgu da worth it. Jeg fik en achievement. Ja, så var det værd. Ja, ikke? Hvad var det for et achievement? Det var et godt spørgsmål. Jeg læste lige op. Use the flamethrower. Nå, okay. Jeg behøver ikke at bruge det på nogen. Altså, måske burde jeg fulge lidt mere med i historien. Hvad fuck vil de have mig til at gøre? Skal jeg bare gå tilbage igen? Jamen, jeg synes altså heller ikke, det er fordi, at historien har været så spændende. Nej, vel? Var det ikke bare sådan, du skal ind og reparere noget på et skib, og så... Så er der en bollet. Ja, præcis. Folk er døde. Og så så man, hvad der skete med hendes mor, og hun blev... ja, sprøjtet i hovedet af en alien. Lige præcis. En alien-æg. Det tog bare lige kvarter at fortælle omkring det æg, der kumede på en kvinde. Ja. Men hvis det er sådan, de får deres fanses bitches til at gå mok, og de køber spillet, så er det jo bare det værd. Ja, nu hvor du egentlig siger det faktisk, det er spilmål sikkert sådan, eller bare selve den her alien-franchise, men sikkert har den sindssygeste fucking mængde fedt. Og de har nogle ret vilde bonhop-pavlier. De har den der mund, der går ud som bu. Det må jeg sikkert være, at du synes, det er ret frækt. Det er ret frækt, lige præcis Manny synes, det er frækt. Ja, ja. Allerede der, der har de jo tjent 5.000 kroner på alt det content, de kan sidde og har lavet i porno. Lige præcis. Merchandise, pocket pussy and alien. Det er jo genialt. Selvfølgelig findes der sgu da det.
Shit, man, så er det jo sådan noget custom pornofilm, vi er ude i. Altså, det kan altså godt gå hen og blive lidt dyrt. Hold da kæft, den har det ikke godt med ild. Jeg får game, man. Easy. Nå, vi fandt der ud af, den fandtes. Brænd hende der, brænd hende der. Hvorfor så fandt for eksistens? Hvor blev hun? Hun besvandt bare, så du det ikke? Hvor blev hun? Hvor blev den af? Hvor skal jeg hen? Og den der. Nu er det jo sådan en first person shooter spil, vi er kommet ud i. Det har godt nok ændret sig meget lige pludselig. Var det der skrej der? Nej, det tror jeg ikke. Hvad sker der med det her spil, dude? Bokken er bare sådan. Hvor fanden blev jeg nu af? Det er forkert, du ramte, mand. Okay. Vi slutter spillet her. Og sat en video, så slukker vi streamen. Og mandi.